Hvad så alle sammen, og velkommen til denne video. I denne video skal vi tage og kigge på mit fyrværkeri år 2024 og 2025. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Men til at starte med, inden vi ligesom går i gang med at vise mit kort her, så vil jeg sige undskyld for, at jeg ikke har været så aktiv på YouTube de sidste 2 år, eller hvad det nu er. Men jeg har simpelthen haft så meget set til, og ikke haft den samme motivation til ligesom at lave fyrværkerivideoer, som jeg havde engang. Men den er kommet tilbage, og jeg synes, jeg er kommet godt fra start igen med at købe lidt krudt her. Jeg synes, jeg har fundet en hel del fyrværkeri til nogle gode priser og noget godt fyrværkeri. Jeg er ude at bruge for ca. 8.000 kroner her. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Til at starte med har jeg købt sådan en pakke Romantic her fra Harald Nyborg. Der er 6 stykker i. Der var kun 5 her, men jeg kom sgu til at skyde en af, så det er simpelthen derfor. Men i sådan et der bomberør, der er der 35 gram krudt. Og der plejer at være en 1'er og en 2'er, men jeg har simpelthen kun fået 1'eren. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det sagde ham, der udleverede krudt til mig også. Det var lidt underligt, at jeg ikke har fået 2'eren, men sådan var det jo bare i deres, den har Nyborg jo ligesom ude i. Så har jeg, været ude at købe en par Himmelbjerg raketter her. De klassiske, stævnsklinder også, som de bliver kaldt. Men og i sådan en her pakke, der er der 10 stykker, og der er 23 gram krudt i sådan en raket her. Dernæst har jeg købt mig en pakke Fireball-raketter. Jeg håber, jeg har fået nogle af de gamle batch, eller det nye. Det ved jeg faktisk ikke. Men der var et år, hvor de ikke var særlig flotte. Så jeg håber lidt, at dem her, jeg har fået nu, er de flotte af dem. Så det kan være, at der kommer en lille test på dem. Det vil jeg i hvert fald lige undersøge, om de faktisk er flotte, eller om de er det samme, som jeg havde sidste år, tror jeg, hvor de ikke var så pæne. Så er jeg ude at købe, en pakke Flighty Mini her. Der er 10 stykker i sådan en her pakke. Og de ser sådan her ud. Jeg tror, der er en 1'er og en 2'er, mener jeg. Og i sådan en badit her, der er der 6 gram krudt. Så dem glæder jeg mig til at skyde af. Jeg havde lidt større budget i år, så den skulle bare have fuld derudaf, synes jeg. Med at købe nogle store batterier og bruge en lidt større beløb end normalt, ligesom bruger, ikke? Dernæst så har jeg fået anskaffet mig sådan 2 Dramatic. Dem kan man selvfølgelig ikke undgå at have nytårsaften. De er simpelthen nogle mere gode batterier og gode til prisen. Står og sat lidt op i år, men altså, hvor herregud, altså det er sgu ikke meget, de er sat op med, og de er fandme flotte i forhold til prisen. Men sådan en her fætter her, der er der 187 gram krudt. Så hvad er de koster? De der 65 kroner der, det kan man sgu ikke gå galt i byen med. Så har jeg været ude og købe mig sådan et her Red Power batteri her. Der er 49 skud i. Og i sådan en her krabat, der er der 362,5 gram krudt. Det skulle være et okay batteri til pengene. Jeg mener, jeg gav 149, hvis det er kaldt. I må ikke lige hænge op på priser, men jeg kan sgu ikke lige huske, hvad jeg gav for det. Men det skulle være rimelig flot batteri, så det glæder jeg mig fandme meget til at skyde af. Dernæst, så har vi Hypnotic her, 71 skud. Det udgår desværre i år, eller til næste år, da det er jo ligesom over de 500 gram, og det ikke er et compound batteri, så må de desværre ikke sælge det som enkeltstående batteri med, jeg mener, der er 958 gram krudt eller sådan noget. Det er rigtig ærgerligt, men altså, lad os da håbe på, at de deler det op i 2 batterier, så det ligesom kan blive ved med at sælge det her batteri. Så det vil være sgu ærgerligt lidt at miste det, at det altid har været ligesom et batteri, som inklusive mig selv og andre, ligesom altid har haft foretrukket ligesom at have til nytårsaften, da det også er rigtig godt kl. 12 batterier, og ikke koster mere end de der 250 eller sådan noget, mener jeg. 289, tror jeg. Så har jeg også, været i T. Hansen. Jeg ved godt, jeg har dem her, men jeg tænker lige at tage de lidt mindre batterier først, og så går vi videre til de store batterier bagefter. Jeg har købt mig et Storm batterisortiment. Og et andet sortiment, jeg ikke lige helt ved, hvad er. Men der var bare ligget derude. Jeg havde bestilt nogle ting, men så kunne jeg ikke få de ting, jeg ligesom gerne ville have. Så jeg må ligesom vælge nogle andre ting.
Men jeg har fået mig sådan 2 skypumpe her med det nye design, det hedder Twister nu. Det er jo sådan 16 skuds batteri, som er et rigtig flot batteri, og ja, det batteri, man ligesom skal have til nytårsaften, ifølge mig. Jeg ved ikke, hvor fanden de har skrevet det her gram per gram, men altså 203,2 gram krudt er sådan en gravat. Så det bliver jo fedt at prøve det med igen. Jeg har lagt en video op på min kanal for sidste gang, jeg ligesom lavede video. Den aller sidste video, der ligger på min YouTube-kanal, der er sådan en video af den her. Så det der stormsortiment mener, der følger der jordskælbatteri med. Og i det jordskælbatteri, der er der 139,2 gram krudt. Jeg prøvede den i går, fordi jeg kunne ikke lade være. Så må jeg lige prøve den. Og det er egentlig faktisk et ret flot batteri i forhold til, hvor lille det er, og hvor lidt gram krudt der er i det her batteri. Det er kun, jeg mener, det er 20 mm skud, eller rør. Så ikke det største kaliber, men altså. Jeg synes, det var et pænt batteri til pengene. Så fik jeg fat i sådan en havgus her. Det var fordi, jeg stod lidt i en nødsituation, og hvis ikke fanden skulle købe, når nu de ikke havde det, jeg skulle have, så købte jeg mig en havgusbatteri, men lidt om Dramatic. Dog med lidt flere gram krudt. I den her er der 215 gram krudt, og i Dramatic der er der 187 gram krudt. Så. Men det kan være, at der kommer en lille test af havgus sat op imod Dramatic. Det må vi se på. Dernæst så fik jeg fat i sådan 2 Cumulus batterier her med 25 skud. Faktisk et ret fantastisk fedt batteri. De sidste skud er salut, men alle skud bliver skudt op med sådan nogle spiraler i skuddene. Så rimelig fedt batteri, vil jeg mene. Og i sådan et batteri, der er der 495 gram krudt. Så det er heldigt, det er lige 5 gram krudt fra og ikke må blive skudt af, eller det må blive solgt til næste år, hedder det. Dem er jeg som sagt 2 af. Jeg glæder mig rigtig meget til ligesom at prøve igen. Jeg havde dem for en del år siden, men ja. Så fik jeg købt det her sammenkøb med Ørken. Jeg har dog ikke fået en ny batch, men det er jeg egentlig meget fint tilfreds med. Så er jeg sikker på, at det ligesom er de der Ørken-batterier, man normalt får. Men ja, der er de 25 skud i, og det er 30 mm rør. Så det er perfekt. Det er en ordentlig, de spreder sig rigtig meget skuddene. Virkelig fedt batteri til pengene. Det koster ikke det store for det her sammenkøb her. Men i sådan en Ørken her, der er der 475 gram krudt, vi skal se der. Så ja. Det må overveje at skyde af på samme tid, det kunne sgu være fedt. Sådan lige inden kl. 12 der, så kan vi skyde sådan 2 babianer af her. Det bliver sgu godt. Det er jeg sgu sikker på. Men dernæst, jeg ville have haft 2, men så har jeg købt mig sådan en trykbølle her. Det er jo restsalg i år. Jeg fik fat i trykbølle, men jeg ville dog gerne have haft horisont og jeg kan ikke huske, det var med lyn eller sådan noget. Jeg tror det var. Jeg kan ikke huske det. Men jeg fik trykbøllen, så det er fint med mig. Men der er 49 skud i den her. Og den er med 903,7 gram krudt. Det er en tung satan, må man sige. Den vejer sgu lidt. Nå, men ja, så bliver det jo så tid til de store batterier her. Jeg har været at købe mig den der guldserie for Imperium fra Harald Nyborg der, hvor jeg har købt det nye sortiment, som hedder Hadrian. Jeg tror, det er sådan, man udtaler den. Men der følger nummer 1 og nummer 2 og nummer 3 med. På videoen så ud, som om det var nogle ret pæne batterier. Og sortimentet koster de der 1600 kroner, så det er til at leve med, synes jeg. Jeg synes, det er en fair pris for sådan 3 ret fløje batterier. Men i nummer 1, der er der 842 gram krudt. Og det er alle sammen compounds batterier. Dernæst, jeg ved godt, at jeg tager min forkerte rækkefølge, men den ligger lige ovenpå. Der har vi nummer 3'eren her. Og i nummer 3, der er der 1198,5 gram krudt. Det må også være finalen, tænker jeg. Det er også den tungeste, helt klart. Hold da op. Ja. Så har vi 2'erne over. Og den er der. Hvis jeg lige kan få den op her.
Den er der 1158 gram krudt. Det kan være, at jeg laver mig en test på de her Hadrian-sortiment her. Da jeg ikke har set, der er særlig mange, som har købt det. Så det kunne være lidt fedt at, ligesom at få lavet en test på det her. Dernæst, der har købt det obligatoriske Antonius, i hvert fald for mit vedkommende er det obligatorisk. Da det altid er ret fedt batteri ligesom at slutte af med. Da det er ren guld og effekter, med, ja, hvor man skal en masse skud op på en gang. Super fedt batteri. Og rigtig fedt at bruge ligesom til en afslutning på ens fyrværkerishow, efter min mening. Men i Antonius der er der 1992 gram krudt. Så det er næsten maksloadet. Der må være 2 kilo krudt i de største batterier i Danmark. Og det er et compound batteri her. Alt sammen 30 mm rør, kan jeg se. Og det er delt op i 4 rækker her med batterier. Så altså jeg har optaget en video sidste år af det. Det kan være, at jeg ryger op på kanalen. Det må jeg lige undersøge, om jeg kan få den op, eller om jeg har smidt den væk, eller hvad jeg nu har. Men anden sidste produkt, jeg ligesom har købt i år, det er Aurum. Også en ny ting for Harald Nyborg. Jeg synes, det så kanon fedt ud på deres hjemmeside. Og jeg synes, og jeg sagde til mig selv med det samme, det batteri, det skal jeg fandme ud af at have fat i. Koste hvad det vil. Men 1600 kroner for sådan en Aurum batteri her. Det er lidt spicy, når i forhold til Harald Nyborg priser, men jeg tænker, jeg overlever. Det måtte jeg have. Men der er flere gram krudt i end Antonius her. Der er 1997 gram krudt. Det er 3 gram for at være en max-loadet. Det bliver super fedt at prøve alt det her krudt, og især de her guldbatterier her. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Men jeg kan se, at jeg mangler simpelthen én ting, og det er kuglelyn. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke tog sammen med andre kætter, men det gør jeg ikke. Det glemte jeg. Men jeg er simpelthen ude og købe mig kuglelyn. Det har jeg ikke haft i mange år. Men jeg tænkte ved jeg må sgu hellere få fat i kuglelyn i år, da det var til en god pris med 20% rabat og sådan ting i T. Jensen. Så der følger den 10 stykker med. Det er guld og blå. Nogle ret fede effekter. Og en kuglelyn, der er der. Fanden står det her? Det er sgu et godt spørgsmål. Jo, der er 49,8 gram krudt. Så ja, det var egentlig bare mit fyrværkeri 2024-2025 part 1. Jeg tænker, der kommer lidt mere, så må jeg lige lave en lille part mere, hvor I kan kigge på mit fyrværkeri. Part 2 der. Så ja, jeg vil altså ønske jer et godt nytår og en god jul. Og tak fordi I så med i denne video. Jeg håber, at I ser med i næste video, hvor måske kommer nogle test. Det er dog nytårsaften, da reglerne er lavet om. Men ja, må jeg have det godt, indtil vi ses i næste video. Hej hej.